Hej. Her kan du lære, hvordan man dividerer ud fra en metode, hvor man laver en lodret opstilling. Og i vores resultat vil der være en rest. Metoden med en lodret opstilling, det kalder man også for ballonmetoden. Det tal, vi skal dividere, det kalder vi for dividenden. Og tallet, vi dividerer med, det kaldes for divisoren. Så er vi klar. Lad os se på et regnestykke. 976 skal divideres med 5. Vi vælger en lodret opstilling og skriver 976. I toppen skriver vi 5. Det er det tal, vi skal dividere med. Vores vandrette streg, det er et komma, og efter komma, der har vi decimaler. I vores regnestykke er der ingen decimaler, så vi kan starte med at skrive 0. Og nu er vi klar. Vi starter med at kigge på det første tal, det vil sige 9, og vi skal finde ud af, hvor mange gange vi kan tage 5, når vi har 9. Det kan man én gang. Men så har vi en rest. Vores rest er forskellen imellem 9 og 5, og forskellen, den er 4. Vores rest trækker vi ned foran det næste tal. Det vil sige, nu står der 47. Nu skal vi se, hvor mange gange vi kan tage 5, når vi har 47. Her kan vi med fordel opskrive vores 5-tabel, for at finde ud af, hvor mange gange vi kan tage 5. Vi tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gange kan man tage 5, når man har 47. Men så har vi en rest, og det er forskellen imellem 47 og 45, og den forskel, det er 2. Som før, så trækker vi resten ned foran det næste tal. Og det vil sige, at nu står der 26. Og vi skal se, hvor mange gange vi kan tage 5, når vi har 26. Vi bruger 5-tabellen. 1, 2, 3, 4, 5 gange kan vi tage 5, når vi har 26. Men så har vi en rest. Og den rest, det er 1. Og som før trækker vi resten ned til det næste tal. Og det er tallet under stregen, det vil sige efter komma. Nu står der 10. Vi skal finde ud af, hvor mange gange 5 går op i 10. Det gør det 2 gange. Og der er ingen rest. Det vil sige, nu har vi fundet vores resultat på regnestykket. Så 976 divideret med 5, det er lige med 195,2. Det var det. Hej.